6-8 vurderer situationen normalt. Holstebro en onsdag formiddag. Umiddelbart kræver det ikke 30 svært bevæbnede mænd for at holde ro og orden i provinsbyens gader. Men for soldaterne, der skal til Afghanistan i august, er det en relevant øvelse. Det er super vigtigt at komme ned og træne uvante steder og prøve vores standarder af uvante steder. Så vi får udfordret vores tankegang og måske søger nye løsninger. Stisystemet ved Sønderbro udgør en særlig udfordring. I et afghansk miljø vil det være et godt sted at placere en improviseret sprængladning, fordi patruljer skal passere dette sted. Det er ikke så farligt. Målet med patruljen er Rådhuset. Det er jo ligesom for at indspille, at jeg skal ned og så snakke med byens overhoved omkring situationen i byen og forhold over for de styrker, som bevæger sig rundt her i byen. Og så binder vi det simpelthen bare op på Holstebro by og forhold over for kasernen og hvordan de har dem soldaterne i byen. Men hvad med skoler? Nu hører jeg lidt omkring skoler, lukning og ny skole. Og sådan noget. Så vi skal helt op i top 5 på det herhjemme. Så vores skoler her om forhåbentlig inden for næste år er helt på bil. Men tak for nu. Ja, selv tak. Nu ser vi på en anden gang, vi kommer ned. Ja, ja. Du kan bare ringe, hvis I kommer med på det. Jeg synes faktisk, det gik rigtig fint. En flink og stille og rolig mand. Og det er jo vigtigt, som vi snakker om det ender, at få knyttet bånd med de lokale. Især med et overhoved, som en borgmester er. Så vi kan få et godt samarbejde med ham. Få en masse vigtig information fra ham af, som vi kan bruge i vores opgaveløsning ude omkring i byen. 6025 også skal skifte. De er i gang med at søge til mand, der har våben og ledninger med. De har fundet en idé deroppe. Ja. På hjemturen må patruljen gå en omvej på grund af en trussel fra improviserede sprængladninger. De tilbageholder en mistænkelig person undervejs. Noget, der kunne forbedres? Hvad? Ja. Selvom Holstebro er meget fredeligere end Green Zone, er soldaterne tilfredse med øvelsen. Jeg synes, det er rigtig fedt at komme ud og lave noget missionsspecifikt. Nu er jeg selv nyankommen, så det er dejligt at være det komme ud og så få indøvet som deling og få set standarderne og få arbejdet med hinanden i stedet for at arbejde med noget materiel og omskolinger. Ja, du kan helt klart bruge det der med at komme ud blandt de civile og kigge på, hvordan civile reagerer, når de ser militær, hvis de ikke har set det før, eller vende sig til, at børn kommer hen og piller ruder over og sådan nogle ting. Så du kan godt bruge noget, en del af det sydpå. Det var sådan set det hele.